ikke tides. Hvad så? Er du med? Ja. Du kan godt. Det er vildt, mand. Er det hårdt? Nej, det er helt perfekt. Hvorfor ligger du så langt derude så? Jeg har fået en vand her. Jeg har været pisse heldig. Jeg tror, vi er i top 5. Jeg tror, det går godt. Det tror jeg. Det er sgu da meget fedt, det her, hva'? Så du også op på vejen? Jeg tænkte godt, at det var også en hvid Tesla og en grøn t-shirt. Jeg tænker ved, om jeg er på snøs. Det er sgu sej, Magnus. Tak. Jeg håber, vi kan sove hos dig i nat. Okay. Det vil være pisse hyggeligt. Er den hård? Ja. Jeg kan godt mærke mine ben, ikke? Ja. Og mine fødder. Skal jeg lige løbe op og... Jeg er meget glad for, at jeg har meldt mig til en 100 miler, ikke? Så er jeg jo ved at være halvvejs. Skal jeg lige løbe op og knalde ham ben? Ja, jeg løber sammen med ham hele vejen næsten. Lidt. Ja, vi ses senere. Bare sætte os her, ikke? Ja, og nyde udsigten. Får vi lige en øl her, ikke? Uha. Jamen skål! Skål! Ja, ja, slap nu af, ikke? Det er kun 0,5%. Han løber dernede. Han har taget røven på os. Prøv at rejse dig op. Han løber dernede. Er det faktisk rigtigt? Hvad fanden? Hold kæft, Magnus. Magnus! Du kan godt! Magnus! Jeg vil nok hellere lade være med. Nå, vi drikker os selv. Det er der kommer en menneske. Ja, hvad fanden der? Det var ikke den rute, jeg skulle tage. Hvor sikker? Ja, på din app, så var det den her vej her. Bare løb ud. Han bruger meget sit hånddrag. Ja, ja. Så er I snart. Det er for I vilde, mand. 80%, gutter. Det er jer, der er vilde. Woo! Woo! Du er for vild. Kæft, I er seje, mand. Hvad så, Magnus? Er han streng? Ja, det er bedre, ikke? Han bliver en lang dag. Den bliver hård hernede. Næsten 11 timer, ikke? Snart slut. Ja. Det er et dejligt stykke, det her. Thank you.
Who's gonna carry the boats? Det må være mig og Morten. Det er sådan nemt her. Så var det første væk, der er nogen efter os. I for sig, mand. Ja, du har slukket ham. Det er så sejt, det der. Sidste kilometer, ja. Ja. Godt gået. Det var så sejt! Så fucking, du er så fucking hård, du er. Jeg tror, jeg kommer ind i en femmer. Femmer sejt, det der. Lidt senere end forventet, men... Det er godt gået. Åh, ja tak. Det er også for, at man melder sig til en 100 km. Så er der lige pludselig 103 på uret. Ja, hvad fanden er det for noget? Jeg kommer nu! Du er så vild, mand. Vi har købt pizza, dog. Kæft, nogle venner her, mand. Det bliver da fandme ikke bedre, mand. Skal vi tage det sidste sammen, eller hvad? Ja! Så kom, mand. Snak min makker jo af. Nu er jeg jo nøjes med jer. Jeg tager det, hvor du satte for dig. Hvad så? Skal vi dreje her? Skal vi lige rundt om her? Ej, hvor hyggeligt. Skal vi rundt om vandedammen? Det er charmerende gadekær, ikke sant? Vi bor lige herovre. Rundt om gadekæret.
Det får du sej, mand. Han er løbet helt vejen med kameraet. Midtjylland, kom igennem. Tak, det var godt gået. Tak. Ja, den er, det kan se, den er humør. Ja, jeg tror også, I tog pæs på, mand. Nej, de skal da ikke give ekstra. De trækker bare kilometerprisen ned. De trækker kilometerprisen ned. Så tager du sten her på rand, der tror flade. Det er sådan set den officielle medalje. Tak, det var fedt, mand. En jubilæumsudgave her. Ja, tusind tak. Det er normalt ikke det der til at hænge på. Det er normalt kun sten. Ja, tak for det. Ja. Så er du klar til 160? Så er det Mors næste gang. Eller Hammertøj. Det er eller hvad vi, Cold Hawaii. Til september. Sådan. Jeg har det billede af uret her, ikke? Inden jeg falder om. Ja, det er jo over 100. Jeg tager et billede, og så vælter han bare. Hvor er I sindssygt. Tillykke, mand. Tak. Er det gerne at sove derovre? Der er ting og sager til at besøge, som jeg har oppe og tjekke. Tak for det, mand. Godt gået, mand. Det er jeg for ekstra energi, at I kom her. Fucking vildt. Vildt.